Hvordan har hele forløbet været indtil videre? Hvad har været fokusområderne? Hvor langt er I nået? Er I ved at være klar? Jamen, der synes jeg også, at man kan mærke sådan Eriks erfaring, at han fokuserer på os selv primært. Selvom vi har en masse scouting klar og sådan noget på modstanderne, vi kender dem rigtig godt, så venter vi lidt med at give spillerne de beskeder. Det er vigtigt, at vi hænger sammen selv først, og så begynder vi først nu sådan at koncentrere sig lidt mere om dem. Så er det klart, at i og med, at vi har 16 spillere med, så har der også været et konkurrenceelement, og også et forsøg på at finde nogle lineups, som vi skal bruge i kampen. Finde noget rytme, det er også for spillerne. Mange af dem har ikke spillet sammen før, og har måske spillet sammen, men for rigtig mange år siden. Så det er vigtigt for spillerne at finde hinanden på banen, og finde hinanden i vores spilkoncept, og vide, hvor står der hvilke muligheder, og hvem skal vi kigge efter her. Og nu spiller vi på den her måde, så har den her spiller ikke lige rørt bolden noget tid. Hvordan får vi den så hen til ham og får skabt en god chance? Det har vi haft rigtig meget fokus på de sidste par dage, og nu begynder vi som andre siger, fokuserer mere på Armenien, i hvert fald for spillerne, hvor vi har kigget på dem i noget længere tid. Og hvordan, i forhold til spillerne, hvordan føler I sammenholdet er? Er de blevet sådan sammentømret, eller? Meget stærk enhed. Jeg synes godt, man kan fornemme, at spillerne nyder at være sammen. Og spillerne kender hinanden rigtig godt fra mange år tilbage, men er ude i forskellige steder i deres professionelle karriere, så de nyder den tid, de har sammen her. Det har været en af de helt klare positive feedbacker, vi har fået fra spillerne, at det har været fedt at komme hjem og fedt at få et afbræk fra den travle hverdag i klubsæsonen. Komme hjem, se familie og venner og se hinanden på landsholdet. Der tror vi alle sammen snakker om mandags efter den første træning, og sindssygt der er god stemning. Altså, det er, og ikke kun den danske hyggestemning, men også konkurrencemæssigt. Der bliver gået til den, men det er nogle folk, der godt kan lide at være sammen, så det er rigtig fedt. Kampen på søndag. Første kamp i EM-prækvalen. Mod den sværeste modstander i vores gruppe. Hvordan ser I frem til kampen? Ja, men nogle af lige læst en artikel på FIBA, der udråber Armenien som måske det stærkeste hold i EM-prækvalen her. Altså alle de hold, der er med, ikke? I den indledende runde. Så det er en rigtig stærk modstander. Det bliver en rigtig svær kamp. De har en fænomenal hjemmebane, hvor de slog Sverige til VM-kval i sommer, så spillede nogle rigtig, rigtig gode kampe. Så der er ingen tvivl om, at det bliver en svær kamp, og det er et stærkt hold, vi skal op imod, som måske er lidt mere baseret på individuelle spillere, end på et sammentømret kollektiv, hvor vi måske er lidt mere det andet. Det var det. Tak for interviewet. Det var så lidt. Tak. Og god kamp. Tak. Mange tak.